Big days! Vi kommer og spiller for jer og alle dem, der har lyst til at feste med os den 2. november i Aalborg. Aalborg! Dobbelt A! Faktisk min hjembane, så jeg... Der er sammen nogen, der skal komme og hjælpe mig. For ellers så har jeg problemer med dem her. Nå, never mind. Det er Aalborg Kultur og Kongresscenter den 2. november. Det bliver hot!